Hvor god er jeg til Fortnite? Hvor god er jeg til Fortnite? Jeg er på en dig. Det skal vi se på den her. Skal vi nok se. Du spiller sidste gang. Nu er det min tur. Hello! Okay, hvor god er John Lee til Fortnite? Vi matcher. Hvor god er Ronaldo til Fortnite? Du matcher med Ronaldo, og jeg matcher med John Lee. Brother. Hvor god er... Hvor godt par er Cypher PK og John Lee. sammen? En 8, det er rimelig god. Hvor god er den her emote? 6, okay. Hvor god er den her emote? 9! Det er rigtigt. Hvor mange Robux har jeg? 10. Jeg kan høre nu klokken. Jeg kan høre, at de klapper på grund af, den er høj. Hvor mange crowns har jeg? 0. I hate you! Bro, jeg kan ikke være sådan her i en hænd. Næste. Mine hænder knækker sådan. Jeg vil så bare holde den på en anden måde. Ja, der så er der ikke nogen kamera. Så jeg sværger, hvis du taber negativt, så får du en løsning. Mine hænder, de er svedige, mand. Jeg kommer lige til at gøre sådan her, Basim. Det må du godt gøre. Så længe du ikke rækker ding, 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 bomber. Bombardino. Fanden skud! Hello, I will eat you. Skal jeg gøre det så? Tag den, og så får du en klapper lige på dit fjes. Reload igen. Silver. Honey, baby. What the fuck? Fuck, kig det der. Okay. Yogi. Alle sammen i den her video, Basim er dårlig. Sig det. Okay, alle sammen like og subscribe. Eller ikke like og subscribe. Sig det en gang til, så får du en chicken shawarma. Og den chicken shawarma Ikke så, kommer jeg til at købe. heller ikke like og subscribe. Jeg snydte bare. Bare like og subscribe 100 gange. 5.001 billion gange, så han får 100 subscribers. He's stupid. Det er super. Kan I høre ham? Han er meget blind. Say it one more time and I will destroy you. Kan I høre? Han er meget blind. Han er meget blind. Han er meget blind. Nej, jeg er meget blind. Jeg kan ikke holde den her i 40 år, Basim. Jeg taber den snart. Så bare lige godt, og så hold den dog ordentligt. Jeg holder den som min baby. I det mindste brokker jeg mig ikke ligesom en fucking chicken shawarma, vel? Den var nu på min Hvor står din lille habriti? Nej, brum til. Habriti. En gren engang kører, så du får en chicken shawarma til chicken mig. Må jeg gerne få min chicken shawarma? Ja, jeg kan godt kaste den ind i dit fjæl. Okay, så giv mig den. Ej, den smagte ikke så godt, fordi... Lad os se, om jeg kan... No scope. Det var meget korrekt. Ja, det var det faktisk. Bust. Den ramte lige på taket. Taket er fejret. Hoppa da! Kan I se, hvor dårligt? Habush! Og bro sagde habush. Babush kukush, you look like my bush. Brr, brr, badabin. Hvor? Kan I se? Han er meget god til at misse. Kan I se? Han misser ordentligt godt. Hvad var det, Basim? Look at bro.
Look and you baker. Oh. Hey, pickaxe. Og du dør. Shit, Mike. Kan I se, hvor dårlig han er? Kan I se? Jeg er bedre end ham. Jeg overlevede længe. Jeg er død. Det er det Som en dårlige. lille trop. Er krop. Mine hænder springer i luften om 1 sekund. 3, 2, 1. Der er en gatekeeper. Hvordan ser en gatekeeper ud? Er det sådan en der? Er det en gatekeeper? Okay, nu. Hvad så, min lille chicken chili? Hvor det godt. Jeg har allerede 3 kills, det er mere end du ved næsten. Ding! Hvad fucking skal man gøre, din lille? Du har gjort det i 6 minutter. Hurry, la morte! Brager du på mig? Fedt. Hold til. Kan I se, hvor dårlig han er? Fordi han sagde, Shit. du dør på den her. Måske. Er du Mhm. Hvad siger du? Du døde faktisk. Fordi prøv at kigge bag ved dig. Så sæt mig. Skal jeg prøve? No-scope. Prøv no-scope. Du er ikke engang tæt på. Det der var ikke engang 1 meter. Jeg er allergisk over for dumme mennesker. Okay, hvem der er dum, der sidder lige ved siden af mig? Det er Nisita. Nej, skal jeg sige, hvem der er dum? Det er burger! Og jeg misser. Ikke. Og jeg misser. Ikke. Og jeg misser, ja. Okay. 18. Med det. Har den? Du gjorde lige sådan boostet væk. Sådan fly. I can't believe I can fly. I can touch the sky. Og du kan ikke være dum på grund af det, du har lavet. Hvad? Så du ikke det der no-scope? Nej. Blind. Hvad sagde du til mig? Skal jeg vise dig? Skal jeg godt skrive to i? Boom. Jeg sveder. Jeg dør snart. Ja, så gør det. Du vinder snart. Er det forstået? Du er ordentligt tæt på. Hvor tager high ground? Au! Det gjorde ondt. Vil du dø? Holy! Basim, jeg knækker snart min ben.
Bro, Michael Jackson. Jeg synes, jeg... Hvad så, Besti? Der kommer blod på skærmen. Der kommer blod på skærmen. Løgner. Dem, der lyver, de flyver, og de er en lille... Møg. Skal jeg push? Og trickshot time. Hvordan missede du? Han trickshotter. Han har en af de dårligste gliders. Den kan ikke engang lande. Er den der glider rare? Ja, lidt. Det er John Lee, der er der. Det er sgu da ikke John Lee, er du blind? Han man kan se hans labubus. Sniper. Nej, der healer. Hvorfor gik du i stormen? Nej, der healer. Nej, der healer din numse. Du dør. Er du sikker på det? Tak for den. Ses. Jeg tror, det var en fucking slipper. Det troede jeg også. Er det fint at komme til at vise din bukser? Kun din bukser. Hey, Hannah. Hey, yo, bro. Sjette klasse. Tis. Og du misser. Og du tisser. Og du pisser. Og du tisser, og du misser. I wanna freaking add a crazy map. It's a crazy. Go crazy. Go crazy. Lav lige fall damage. Han dør, og han bliver cracked, han dør. Skal jeg stoppe den? Jeg var